Ryan, 49888. Go, run, right. Ryan, you make a runner. Goddag alle sammen, Brisa her. Hjertelig velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til en amerikansk fodbold versus en normal fodbold. Hvordan ser det ud, hvis man jonglerer med sådan en her? Hvordan ser det ud, hvis man sparker med den? Jeg ved, nogle af de helt professionelle amerikanske fodboldspillere, de er rigtig gode til at sparke til den. Men jeg har aldrig rigtig sparket til den. Så jeg tænker, i dag der skal jeg prøve at teste, om jeg kan finde ud af at bruge den her. Og hvor stor forskel der er på mine skills, mine evner med de to forskellige. Er I klar på det? Jeg tænker, det første vi lige skal teste, det er jongleringstesten. Er I klar til at teste? Starter lige med at jonglere med den normale fodbold først. Ja, det kan jeg godt se. Den har jeg styr på. Nu kommer vi til det sjove. Nu skal jeg prøve at jonglere med den her. Den er ikke helt rundt, så hvordan ser det ud? Er I klar? Spørgsmål nok mere, om jeg er klar. Ja, første forsøg, det gik ikke alt for godt. Det ligner, man lige får et enkelt tot, hvor man ikke lige rammer den rigtigt, så flyver den bare til siden. Vi prøver igen. Så er der den her, Brian, man. Der ramte jeg den helt ude på spidsen. Det ser ud som om, vi har mere og mere styr på den nu. Nu tænker jeg, at vi skal over og prøve at lave nogle tricks. Nu tager jeg lige den anden bold igen, så vil jeg prøve at jonglere på et ben. Viser lige om lidt. Med en god bold, eller med en normal fodbold. Og så prøver med en amerikansk fodbold bagefter. Jeg prøver at lave den her. It's too easy. Ja, det er for nemt med en normal fodbold. Er I klar? Det her, det bliver sjovt. Den har ikke ramt jorden. Den har ikke. Hver eneste gang jeg laver en video og tester de forskellige ting, så laver jeg altid en dobbelt. Så vi skal altid se, om jeg ikke kan lave en dobbelt med de forskellige ting, jeg bruger. Vi viser den lige først med en normal fodbold. Piece of cake. Men hvad nu med den her? Jeg tror, jeg er nødt til at have den i hænderne, og så lader den falde ned, og så prøver jeg at lave den. Er I klar? Så skal jeg have den. Kom så. Okay, vi prøver at gøre det sådan. Jeg prøver lige at tage en jonglering, og så prøver jeg at lave den. Og så prøver jeg at jonglere videre på den. Jeg må ikke gribe den op i hænderne. Så jeg faktisk synes, det var meget godt gået. Men er I klar? En jonglering, dobbelt. En jonglering. Så, nu blev det lidt sværere. Der er bare en ny verdensrekord, lige at jonglere med den her. Er I med derude? Yes, man! Yes! Jeg ved ikke, hvor du er hen. Forhåbentlig ikke i hovedet. Så er jeg klar med anden test. Jeg skulle lige have kasketten vendt om. Ser lidt bedre ud nogle gange. Jeg har Rasmus med til at hjælpe mig i dag. Er du klar igen? Igen. Du skal få lov til at lave test nummer to. Eller det er faktisk to test, kan man godt sige, fordi jeg skal ind i målet. Så skal jeg teste, hvor svært det er rent faktisk at stå i mål. Og på, jeg er lort i mål i forvejen, men det bliver nok endnu værre, når den der bold kommer, eller den anden amerikanske fodbold. Så tænker jeg, du får lov til at sparke lidt med normale bolde, hvor jeg går ind på målet, bare lige et par stykker. Så skal jeg nok lige pille dig 5 mod 5, eller hvor mange du nu sparker. Og så bagefter, så tager vi den her amerikanske fodbold, så kan du få lov til at score 5 mod 5. Er det ikke sådan, vi siger det? Jo. Eller hvad? Jeg går ind på målet, så skyder du bare på mål. Det er godt pillet. Det er tidligt op i krydset. Det er kun fordi du ved, at jeg sparker derovre. Shit, mand. Ah, Brian, du får mig ikke to gange i træk. What can I do? What can I do, man? Den ene krog bagefter. Au. Kom så, skal vi se om vi kan få en der er lige så god. Catching, man. Go home, Brian. Go home. Så, Rasmus,
Det sidste du lavede, den sad altså meget godt. Jeg var gået til den forkerte side, men selvom jeg har gået til den rigtige side, så tror jeg heller ikke, jeg har taget den. Ej, det sad okay. Helt oppe i krydset så det i hvert fald ud som om, når jeg stod inde i målet. Men ja, det var et flot mål, men det vi er vant til at lave. Vi er vant til at lave flotte mål, men nu er jeg altså væk med den der og ind med den amerikanske fodbold. Nu er jeg spændt på at se, hvordan du håndterer den her. Ja, det er også. Det er ikke sikkert, det bliver lige så kønt. Spændt på at se, hvordan det her det kommer til at gå. Jeg er ikke lige vant til at sparke med sådan en der, men den kan jo flyve i alle mulige sjove retninger, så det kan være, at Brian kommer til at se rigtig sjov ud derinde. Jeg prøver at se, om jeg kan lave et spark, der hvor den lige letter for jorden, og så rammer jorden lige ind. Og så måske den lige knækker til en af siden. Det går meget sjovt. Ja, den er både svær for mig at sparke til, men jeg tror også, den er svær for Brian derinde at redde. Free! Så tager den lige, et hop til sidst. Den hælder den der! Lige imellem. Dykbold, mand. Oh, shit. Det er et missil, der bliver sendt afsted. Rasmus, så fik du sparket lidt på mål. Ja. Var der stor forskel på de to bolde? Vi har dem faktisk lige her. Først så sparker du med den normale fodbold, og sparker du med amerikansk fodbold. Var der stor forskel? Ja, det synes jeg. Jeg synes, der var en markant forskel. Var det svært at sparke? Ja. Den selvfølgelig den normale fodbold, den kender jeg jo ud af den, så den var jo nemt nok at sparke. Derfor har jeg også sat to meget gode, synes jeg. Ja, du fik sat mig et par gange derinde. Ja. Nu er jeg selvfølgelig heller ikke normal målmand, men jeg tror heller ikke, at målmanden havde taget de to. De sad i hvert fald rigtig godt. Men så kom du over til den der. Ja, det var lidt noget anderledes noget. Du fik ja. Lavet et rigtig godt mål faktisk. Der blev jeg faktisk helt bange derinde. Ja, du banker det den næsten helt op. Altså, som om den lige ryger op, så dykker den bare lige ned i pludselig. Ja. Så jeg bange var faktisk at få den i hovedet. Men... faktisk meget, når man får dem op i luften først, så begynder de sgu at knække luften. Ja, det er noget lort. Og når du rammer jorden, så er det også noget lort. Det hele er bare noget lort, mand. Så er vi kommet hen til... Jeg ved ikke, hvad Rasmus laver. Men vi skal lave nogle field goals. Jeg ved ikke, hvor meget amerikansk fodbold I har set, men kan I se den gule ting, der er nede bagved der? Den er står lidt skæv, så jeg ved ikke, om det er en fordel, men der har jeg altså field goalet. Det er et amerikansk fodboldmål, hedder det? Hvad hedder det? Men man sparker i hvert fald den her bold ned fra jorden af, og så skal den op over stængerne. Ikke helt op i toppen, men op over den første stang. Så har man lavet et mål imellem de to stænger. Det finder I hurtigt ud af. Så nu skal vi prøve at gøre det. Jeg tænker først, vi gør det med normal fodbold, og så bagefter, så gør vi det med det American football. Det er jo amerikansk vs. fodbolden, ikke? Jo, lige præcis. Så må vi se, om vi kan gøre det med begge to. Jeg ved, vi har nok rimelig nemt ved det med bolden, men om vi kan med amerikansk fodbold, det ved vi ikke. Det finder vi ud af. Er I klar på det? Er du klar på det? Jeg er fuldstændig ready. Så lad os bare line op. Så er vi klar med det første skud. Den normale bold er linet op. Men det man jo gør i amerikansk fodbold, når man skal sparke en amerikansk fodbold, så er der faktisk en, der holder den anden bold. Så først så har vi lige Rasmus til at filme her. Bagefter så stiller vi et kamerastativ op, fordi så skal Rasmus holde min bold. Nu skal jeg først lige sparke bolden derop. Er I klar? Med den normale fodbold. Med den normale fodbold. Det burde ikke være noget problem. Lad os se. Nej. Den røg ind. Ja. Der er mål. Det var så ikke meningen, at skulle over hegnet. Ja, det røg over det første hegnet. Det så jeg slet ikke. Hvor ja, var den så højt? Ja, men den var jo ikke over de gule stænger. Den skulle bare være inde imellem de gule stænger. Så der var mål. Men nu skal vi have en amerikansk fodbold. Se om vi kan sparke den herfra. Vi står bare samme sted. Og tænker, hvis vi får den igennem, så tænker vi prøver at gå længere og længere tilbage. Så vi til sidst kan komme en del længere tilbage. Vi skal selvfølgelig ikke bruge alt for lang tid på det her spark, men vi tager lige på spark. Nu Rasmus, han får lov til at holde den her. Stiller vi kameraet op på stativ, så må vi se om den ryger ind. Yes. Er I klar? Så er vi klar. Rasmus han er klar. Han har linet op til mig. Så må jeg se om jeg kan sparke den ind herfra med amerikansk fodbold. First take. Skal vi se om vi klarer den i første? Ja. Altså vi er ikke så langt ude, men derfor kan det godt være svært. Vi har ikke rigtig sparket til dem før, så... Kom så Brian, er du klar? Ja. Det er dig der skal være klar. Det er mig der skal være klar. Ja,
nu prøver vi at trække længere tilbage, så må vi se, om det bliver sværere eller nemmere. Ja, det der, det var jo lidt for nemt. Ja, det var lidt for nemt. Du kan sparke længere. Ja, vi prøver at gå længere tilbage. Vi udfordrer os selv lidt. Eller vent, lige inden vi går videre, lige inden vi trækker den længere tilbage, så skal vi selvfølgelig også lige se Rasmus spark. Han skal ikke stå der og spille så smart. Nu må vi se, om Rasmus han kan. Så er det blevet min tur til at sparke til den amerikanske fodbold her. Det er ikke ligesom at sparke med en normal fodbold, men lad os se, om jeg ikke også kan. Er du klar, Brian? Ja, kom on, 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 kom Så fik vi begge to skudt den ind i field goalet med den amerikanske fodbold. Rasmus, stolpe ind. Ja. Stolpe redder. Eller hvad siger man? Jeg går efter stolpen. Ja, det er fuldstændig ligegyldigt. Den røg ind i målet. Nogle gange, når man rammer stolpen, så er det også fordi, man har lavet et godt mål. Ja. Den, så meget godt ud, faktisk. Ja, det var rigtig flot. Men nu tager vi den længere ud. Nu går vi all in. Vi gider ikke bare gå 1 meter tilbage. Rasmus, han har lige gået nogle meter her. Hvor langt tilbage skal vi? Vi skal til den gule streg her. Ja, og hvor langt jeg er der? Jeg har lige talt fra pletten, hvor vi sparkede før. Der er 15 meters forskel. Så der er 15 meter, vi skal tilbage. I kan se, pletten den er der. Field goal er der. Nu skal vi hele vejen herude, hvor Rasmus han står. Du kan lige få bolden her. Yep. Vi skal nemlig herfra. Herfra. Gule streg. Ja, og her, der skal den jo også lige over den første overlægger, som man kan sige. Og så imellem de to. Så her skal den altså både have længde og højde på. Der skal noget præcision på. Ja. Men skal jeg ikke lige sparke den ind først, og så tager vi den anden bagefter. Jeg kan se, bolden den ligger lidt langt fremme. Du må ikke snyde jo, der skal ligge på den gule, ikke? Læg den der. Ikke trille mere. Jeg har fået noget stemning. Jeg har fået noget stemning. Rasmus, kom. Kom. Kom, stemning. Kom. Kom du ud. Amen. Kom du på hjem. Yeah! Oh, ja, den er der. Den er der. Årspakke er der. Nu er det den amerikanske fodbold. Det er det. Holder du den? Det gør jeg. Og så bag, så skal du selvfølgelig også prøve, ikke? Jo. Så vi prøver. Nu må vi se, om det her det bliver rigtig svært, tror jeg. Men vi liner op, så er vi klar. Rasmus, er du klar? Det gør du lige tro. Læg den til mig, så kommer tordenstøvlen. Tordenskoen faktisk. Det er faktisk en sko, jeg har på. Er du klar? Ja. Now we go to 97! Shit, man. Det var for kort. Jeg skal lige have lidt mere smadret. 44! To gange overlægger! Jeg ved ikke, hvad der sker, men det er rene! Det er rene! Crossbar goal! Det er crossbar! Det er crossbar! Det var ikke det, vi gik efter, men vi fik det! Jeg fik den ind, men det var på et meget, meget hængende hår. Der skulle lige overlæggeren i brug. Lad os se, om vi ikke kan gøre det, hvor vi ikke rammer overlæggeren. Bare direkte ind. Det bliver svært, men kom så, Brian! Kom nu! Klar, Rasmus? Yes. 41. Go! 41! Ja! Jeg kan gå ned, jeg kan gå ned! Ja, tak, man! 41! Ja! Hvad siger jeg til dem her? Okay, min tur. Er du klar, Brian? Ja! Er du klar, Brian? Ja! Okay. Vær god! Det er for kort. Jeg troede, den var der, mand. Jeg må bare give den lidt mere power. Er du klar, Brian? Ja, kom ind. Så får du den her. Ej, der overligger, mand. Crossbar. Hvad sker der, mand? Moren. Hvor den sørme at være der. Er du klar, Brian? Ja, kom ind. Og nu stolpen. Hvad fanden foregår der? Nu har jeg været lidt uheldig. Måske det er koncentrationen, der lige er, når jeg skal kaste den til dig først. Men er du klar? Jeg er klar. Den får lige lidt spøt på. Ekstra power. Nu er der. Så kom vi til vejs ende. Vi fik testet de to ting her i tre forskellige ting. Der var jonglering, ja. Der var lidt skud på mål, og der var lidt spark langt ude.
Field goals hedder det. Og vi må bare erkende, at vi har selvfølgelig en del bedre styr på den her. Ja. Men vi var ikke helt uduelige, vil jeg sige. Nej, det synes jeg heller ikke. Altså, vi kunne godt lave lidt. Der blev lavet lidt tricks. Der blev lavet, du lavede også et godt mål. Ja. Og vi fik sparket den over. Vi skulle bruge lidt flere forsøg. Ja. Men jeg synes faktisk, det gik okay. Og der skulle lidt mere power i. Og også sådan, den er lidt mere svær at styre, når man skal ramme de der field goals med den her. Det flyver lidt sjovt. Ja. Pludselig fik ramme overliggeren og stolpen. Det er nærmest mere imponerende, at vi rammer overliggeren og stolpen, men vi har faktisk skyret den ind derinde. Men vi håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. I må selvfølgelig give videoen et like, hvis I kunne lide den. Det vil vi sætte rigtig stor pris på. I kan gå ind på Rasmus' YouTube-kanal. Der er et link nede i beskrivelsen. Der kommer også et logo til sidst, så kan I se, hvad han går og laver. Husk selvfølgelig at abonnere på min YouTube-kanal her, for mange flere videoer, for mange flere tests. Vi skal nok teste en masse forskellige, eller jeg skal i hvert fald nok. Og tilføj mig på Snapchat og Instagram, jeg står herovre nede i beskrivelsen. Og ellers så håber jeg bare, vi ses i min næste video. Kan I hygge jer? Ha' en god dag. Kom ud og spil noget fodbold, ikke? Eller amerikansk. Eller amerikansk fodbold.